verden i forandring og en høj daglig puls. Hver dag, hele året. Det er os i supply chain, der leverer varen og får tingene til at lykkes. Arla er vores arbejdsplads, og sammen er vi en afgørende del i landets største fødevarevirksomhed. Vores styrke er, at vi alle har fælles mål. Vi skal lave produkter af høj kvalitet, vi skal være de bedste til at servicere vores kunder, og vi skal være effektive og omkostningsbevidste. Når vi gør det godt, er det fordi hver eneste af os er med til at løse denne opgave. Alle er vi en vigtig del af helheden.